Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi ind på Super Awesome, og skal vi tage det pæs, men det går godt nu. Jeg skal ind på Super Awesome, link i beskrivelse, og vi skal også bare server, vi skal optage en video herfra. Men starter her, lige her, og jeg er admin, så jeg har det med fordel. Men jeg kender også ejeren, og så jeg har det på optag til nu, hvis der nu går hen. Men i dag skal vi bare løbe rundt mange steder, og jeg skal lige vise, hvordan man finder rundt af det. I kan godt se, hvis I spawner der, så er der sådan FK-sted, hvis I lige er FK. Så kan I gå herind, og så ryger jeg i by. Og jeg er så til Peter. Men okay, og så herinde kan I se alle starten, der står jeg. Hætter den, okay. Så er der en hel masse start. Der er mega mange start. Og jeg skal lige lidt forskelligt. Og så, ja. Der er kun om vaffe nu, og så er der en hel masse regn, så det er der, man vil lave. Og så vi har en celle faktisk, og de er hernede. Jeg håber ikke, de har været lidt styrer mig. Så det er pænt meget, han er bare OP, han er bare en OP-er med ham. Ja, det er vores celle. Og det er noget video, og vi skal så om en ben, når det bliver lavet. Jeg har ikke nogen til nu. Hvad er det? En gave for mange pladser. Wow, det er så. Det er helt vildt. Okay, ikke det her, det bliver til. Wow. Og det skal vi lige lave. Jeg vil meget gerne gøre den her, det kunne være mega fedt. Især hvis der er nogen, der kunne subscribe til min kanal, det kunne også være mega fedt, så kan jeg nemlig måske få YouTube-rankan. Jeg har fået lov til at få en gave, hvis jeg laver en video, og det gør jeg jo så nu, så det kunne være mega fedt, at vi kommer op til 100 subs. Den får jeg måske YouTube-rankan, og får jeg det YouTube-kæde det der, og får jeg sådan YouTube-sæt, det kunne være mega fedt. Og så kunne jeg få meget længere her. Det kunne være mega fedt, hvis I synes, det kunne være mega fedt, så smid det ind i kommentaren, synes det kunne være mega fedt at subscribe, like, dislike, hvis du ikke kan lide det. Hvis du har en god idé til noget vi kunne lave, eller til noget jeg kan spille, så skriv det ned i kommentarerne, og det vil meget gerne være på Minecraft af. Ja, hvis vi skal lave tv-play eller sådan noget. Nu sagde jeg lige en plads, undskyld hvis jeg husker meget. Jeg har sgu noget plads, så det er tit. Så er det P-master. Optager timer ikke lige nu. Lægger nej, hvis jeg ser dig. Så ved man det. Vi har simpelthen fået det her. Det er simpelthen ret til her. Det er okay. Og det lægger regn i min Spotify shop, så kan I se det, der er lige nogle celler. Og så nok lige så rundt. Her er så videoceller. Jeg tror det er min fine. Og vi skal nu for det her, det er Minecraft Days. Okay, så vi skriver her. Daften, der er rummet. Og så vil jeg lave noget her. Så skriver de i chatten en gang til. Så må han spille som en fange i UV. Sådan. Og her kan I så se, der er træmine. Og der er selvfølgelig ikke PvP, og det var, hvis I kommer ind, det kunne være mega fedt. Men det var sådan lidt om den her video. Der er jo ikke godt fortsætten. Okay, hvis vi lige finder PvP-master 1 ved 1. Så er vi nemlig slutte af med duel mod ham. Og det kunne være mega fedt. Husk nu, like, endelig og subscribe. Hvorfor gjorde du? Hvorfor? Husk vi. Hvorfor kommer han ikke ud? Så jeg skriver lige
optage, så er det tilhældigt. Easy Dab, han er YT, er han ikke? Easy Dab. Ja, jo, YT, det er han. Hvad er det en YouTuber her? Det går mega fedt, jeg skulle få en YouTube-dreng. Der løber. Og hvis der er et baggrundsstøj, så må jeg virkelig undskylde. Det er min mor. Og så flyver piger op. Okay. Okay, vi tabte rimelig stort. Men jeg håber, I nåede at se med på den her episode. Mange tak for, at I gad så med. Vi ses. Hej hej.